Hej, og tusind tak, fordi du har tilmeldt dig vores VIP-arrangement her i Sønderborg. Vi glæder os utrolig meget til at byde dig velkommen den 16. april. Som en af de allerførste i Danmark har du mulighed for at opleve et helt nyt bilmærke i landet, nemlig Chang'an. Vi har gjort os umage for at skabe en uformel aften for dig. Det kommer ikke til at handle om lange salgstaler, men at du i ro og mag kan komme helt tæt på bilerne og få svar på alle dine spørgsmål og mærke kvaliteten af bilen. Der kommer selvfølgelig også lidt godt til ganen undervejs. Segmentet er det samme som en ID4, 485 km. Det er nok. Jeg har kørt elbil nu i 2,5 år, og bare de kører over 400 km, så er det fint. Det her, det er aller første tur, jeg kører i den her bil her. Jeg ved næsten ikke om rette steder. De har produceret 30 millioner biler. I Torino er den designet. Det kører fantastisk, det her. Alt Ford og alt Mazda, der bliver solgt i Østen, er lavet på fabrikken. Bilerne kan man sagtens mærke, at de er produceret til det europæiske marked. Så sæt et stort kryds i kalenderen torsdag den 16. april. Vi glæder os rigtig meget til at se dig på Nørrekobbel 1 i Sønderborg. Vi ses!